grin er altså godt for sjælen på mange måder. Nu skal vi så finde ud af, hvordan man kan bruge humor i mange andre sammenhænge. Og det kan du hjælpe os med. Velkommen til, Mette Møller, forsker i humor. Hvad er der? Altså, det giver jo status at være sjov. Hvordan kan det være? Jamen, det har noget at gøre med, at humor, altså at kunne bruge humor, kræver et vis overskud. Fordi noget af det, der sker, som er morsomt, det er det, der sker spontant i en situation. Så det her med at kunne gribe noget, der sker, altså en due flyver ind ad vinduet, eller hvad det nu kunne være, så det kræver en vis intelligens, og intelligens er jo altid status, kan man sige. Okay. Du mener jo, at man kan bruge det bevidst tre forskellige måder. Den ene er, at man kan styrke sine sociale relationer. Det skal vi se et eksempel på, men hvad mener du helt konkret? Det, jeg mener, det er, at i og med, at vi betragter andre, som har humor, som et, altså, det er et positivt træk at have det, så kan vi også bruge det bevidst til at forsøge at skabe nogle relationer, hvis vi nu møder mennesker for første gang. Så er det jo en super god måde at få løst noget af den her lidt nervøsitet, hvis vi er i en beklemt situation. Vi skal lige prøve en gang at se et eksempel på, hvordan man ligesom kan bruge humor lige præcis på den måde, og det er med tidligere udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen. We are going to win, because as we say, if you can't join them, beat them. Hvad er det præcis, den gør her? Altså man kan sige, at der er sådan to budskaber i det her. Det første det er, at det er rettet mod tyskerne på det her tidspunkt, for danskerne har lige sagt nej til at gå med i EU. Det var Uffe Ellemann fortaler for. Så han retter selvfølgelig mod tyskerne og siger, at vi kan ikke tilslutte os jer, men til gengæld så kan vi altså godt slå jer i den her EM-final, som vi jo så vandt. Den anden del af det, at det er også rettet mod danskerne. På en måde var det jo lidt et politisk nederlag for Uffe Ellemann. Men på den her måde, der får han jo simpelthen vist, at jeg er ikke fornærmet. Jeg er ikke bitter over noget. Til gengæld så kan jeg være lidt morsom på den her bekostning. Og måske sådan lidt i samme boldgade, så kan man også bruge humor som våben mod sine modstandere. Det skal vi lige prøve at se et klip her fra Folketinget på. Bare advarer statsministeren mod den arrogance, at han tror, at det er ham, der bestemmer, hvornår vi diskuterer hvad. Ja, vi til enhver tid afstå og stille op i en konkurrence om arrogance mod herr Villy Søvndal. Det hvad er, der virker humoren lidt som argumentation. Ja, det er jo lidt det modsatte, der sker her. Ikke før, der så vi humoren som sådan en samlende funktion. Nu ser vi det som noget, hvor vi skubber nogle andre fra os. Lars Løkke er jo i stand til at udstille Villy Søvndal, som i hvert fald lige så arrogant som han selv. Ikke? På den måde så bliver det jo et våben til at, altså han bruger det unikt til at udstille, du er da ikke meget bedre. Vel? Og så med smil på dem selvfølgelig. Det er præcis. Humor som pædagogisk værktøj, det skal vi lige prøve at se et billede af her tilbage, hvor Sundhedsstyrelsen jo gerne ville fortælle os, at vi skulle huske at spise 600 gram frugt og grøntsager om dagen. Så kom denne her plakat frem. Ja. Præcis. Den er jo meget opsigtsvækkende, og det er jo også hele ideen med det. Man kan sige, at det, der sker, det er, at man formidler en pointe igennem et morsomt billede, igennem de her to grøntsager, som udforsker hinanden, skal vi jo sige. Ikke? Så det her med sex om dagen, det bliver jo sådan et double entendre, altså en dobbelt betydning af, at der er både selvfølgelig, at vi skal spise 6 stykker om dagen, og så får vi selvfølgelig også en forklaring på det her billede, vi ser. Ja, uden at det, uden at det bliver beskidt. Ej, det er jo bare grøntsager, der ligger ovenpå. Bare lidt broccoli. Ja, præcis. Tusind tak skal du have, fordi du kom og gjorde os klogere på det, Mette. Nu lader vi lige humoren ligge et lille øjeblik, fordi nu skal det nemlig handle om indkøb. Ja, fordi hvem